Det her er den nye Mini Countryman. Og nej, det er ikke mig, der er skrumpet. Det er Minien, som er gået hen og blevet maxi. Og ikke nok med det, de vil også en hel masse med det her nye koncept. Den ligner jo stadigvæk den originale Mini med lidt retro-design. Du er ikke i tvivl om, at fronten her stammer fra den gamle Mini tilbage fra 60'erne. Men konceptet er helt nyt. Det Mini prøver her er at kombinere hatchbacken, ligesom du kender den fra Folkevogn Golf, med en SUV, som du kender den fra en BMW X5. Hvis du har siddet i kabinen i den nye Mini, så glemmer du ikke det store tallerkenspeedometer her midt for og omdrejningstælleren hen ved rattet. Og sådan ser det også ud her i Mini Countryman. Faktisk ligner Countrymanen til forveksling den almindelige Mini, selvom de to biler er helt forskellige. Det gælder også for eksempel finishen. Og det er et sted, hvor den lille Mini aldrig har været rigtig god. Det er Countrymanen heller ikke. Stolene er også meget de samme som i den almindelige Mini, men sædepositionen er en lille smule højere og også lidt mere opret. Al anden betjening er også præcis som i den lille Mini. Så langt, så godt. Et langt stykke hen ad vejen kører den faktisk også som en Mini, og det er måske der, hvor Countrymanen overrasker mig mest. Overraskende, fordi det jo er en lidt højbenet bil, men alligevel ikke, fordi det jo er en BMW, og vi er vant til, at de kører godt. Den styrer ualmindeligt godt. Affjedringen er fast, forholdsvis kontant. Det skal man lige vente sig til, især når man kører langt. Til gengæld er motoren villig, især dieselmotoren her med 122 heste, og så er gearskiftet fremragende. Her på bagsædet, der er Minien desværre mere Mini, end man skulle tro dens udvendige mål taget i betragtning. Der er god lofthøjde, og sædet er også godt, men der er kun lige akkurat tilstrækkeligt med knæplads. Hvorfor Mini har lavet en løsning med, at man kan flytte sædet fremad, det forstår jeg slet ikke. Den indlysende løsning skulle selvfølgelig være for, at man fik mere plads om i bagagerummet, men her får man bare et underligt hul omme bag ved bagsædet, som ikke rigtig kan bruges til noget som helst. Her ser du så nogle af de smarte detaljer, som er en del af hele Mini-konceptet. For eksempel den her rampe, der går i hele bilens længde midt i. Her kan du montere alle mulige forskellige indretninger, som for eksempel kopholdere. Her er der en solbrilleholder, og her er der en mobiltelefonholder. Rigtig smart lavet, eller i hvert fald ser det smart ud, men det har altså den funktion, at den deler sæderne heromme imellem sig, så der er kun plads til 4 personer, selvom der egentlig godt kunne være plads til 3 omme bagi. Og de popsmarte detaljer fortsætter her omkring håndbremsen for eksempel. Det er sådan en enkelt arms en, som er lidt besværlig at operere, men den ser smart ud. Og så er der det med lyset. I den almindelige Mini, der kan man skifte farven på kabinelyset ved at trykke på knappen her. Så går den fra gul til violet. Og det gør den altså også hernede i skinnen, hvor der er lys hele vejen hen. Set udefra, så ligner det her jo en firehjulstrækker, men det er det ikke, og det er måske der, kæden hopper af. I hvert fald for mig. Jeg synes, det her ligner en SUV, som antyder, at den kan lidt mere end andre almindelige biler, i hvert fald i forhold til at køre i terræn. Men det kan den ikke. Den ser bare sådan ud. Den fås med firehjulstræk, men det bliver meget dyrt, så skal du helt over 400.000, før du får det med. Og den bliver ikke rigtig offroad-agtig alligevel. Det synes jeg er en underlig konstellation. Så hvad skal du mene om Mini Countryman? Det må du selv om, må du. Jeg synes ikke, konceptet her er særlig interessant. Jeg synes, den spiller på for mange strenge, og hele tanken om, at en ny bil skal ligne en gammel, den hurer mig ikke. På et område må jeg bare overgive mig, det er, at selvom den her ligner en højbenet, lidt klodset bil, så kører den irriterende godt. Og det giver den trods alt en lille smule med i mine øjne. Derudover, så skal du tage den, hvis du synes om den, og hvis ikke du synes om den, så vælg for guds skyld noget andet. Og måske i virkeligheden inden for Minis egne rækker, for til 367.000 kroner, som dieselmodellen her koster, ja, der kan du få en almindelig Mini Clubman, altså den lange model, med Cooper-udstyr. Det tror jeg, jeg tog.
Mini er skelsættende i bilens tidsregning. Den spillede ikke bare en stor rolle i folkeliggørelsen af bilen som transportmiddel. Teknisk set introducerede den også et konstruktionsprincip, som danner grundlaget for hovedparten af alle moderne biler. Det var designeren Alec Isigonis, der i 1956 fik til opgave at tegne en ny minibil. Han startede med at placere et hjul i hver sit hjørne, hvilket i sig selv var helt nyt. Derefter vendte han motoren på tværs, og til sidst gav han bilen forholdstræk. Resultatet var en genistreg. Mini var på en gang kompakt, rummelig, særdeles velkørende og billig. Intet under, at stort set alle moderne biler er bygget efter samme koncept. Succesen kan måles i år og styk. Over mere end 40 år blev der produceret mere end 2,3 millioner minier på mere end 20 forskellige fabrikker i Europa, Australien og Sydamerika. Selv Danmark havde sin egen miniproduktion i 60'erne. If you look at the old original minis, when you take the speedometer out and there's a panel at the back you take up where there was a rod went right through the car so they could turn it over when they were painting it on this rod that spun the car around. Succes kan også måles i sejre. Trods sin lidenhed scorede Mini store triumfer i motorsporten med blandt andet 4 sejre i Rally Monte Carlo fra 1964 til 67. The rally is being dominated by the mighty Minis. Trods det enorme produktionssal findes der få originale Minier på det danske marked, og på bilbasen starter priserne nu ved 50.000 kroner, hvilket er mere end dobbelt så meget som bilen kostede fra ny. Den sidste originale Mini blev produceret i år 2000. Året efter var BMW klar med New Mini. Designmæssigt låner den træk og udtryk fra originalen, og selvom den er væsentligt større, er New Minis mission den samme for BMW, som den var for British Leyland i 60'erne. Det er en karismatisk indstigningsmodel med stor appel. I 2005 kom det en åben version, og efter et facelift i 2007 fulgte en lige så karismatisk stationcar-version kaldet Clubman. Som originalen er New Mini lavet i adskillige versioner. På bilbasen kan du finde New Mini fra 100.000 kroner. Den heftige Works-model, der kom i 2009, fås nu brugt fra 260.000 kroner.